L.A. Ring har malet sin bror midt under høsten. Broren var landarbejder, og han havde et meget slidsomt liv. De havde begge to en jævn baggrund, og L.A. Ring var derved mønsterbryder, at han brød ud af det miljø, han kom fra. Men han holdt fast ved sine rødder. Hele livet igennem var det den jævne landarbejders tilværelse og det jævne arbejdsfolks tilværelse, han skildrede. Og det gjorde han med en enestående solidaritet. Når vi ser på brorens krop, så kan vi se, at figuren er måske fortegnet lidt. Armen er blevet lidt for lange. Men det får vi rigtig kan mærke, den enorme kraft, der ligger i høstbevægelsen. I en vis forstand er den kraftudfoldelse energi, der er lagt i brorens krop, den samme, som Abildgaard skildrede godt 100 år før, da han malede sit billede af den sårede Filoktet.